Og så har du, jeg ved faktisk ikke, hvordan det går i folketraditionen, hvor altså, der er skæbord. Brøndborg og så videre, som er skæbord helt op i, altså, ja, det mange hundrede år senere. Så ja, det kan godt være, at man, altså tit bevarer man også i håndværk noget, hvis det virker. Ja, det også, også selvom, at man har fundet noget nyere. Det er faktisk en rigtig god pointe. Altså, det kan være en mulighed. Ja, det har du ret i. Det er svært at snakke med dem. Ja, jamen det er rigtigt. Tak, det var en god pointe. Tak skal du have. Jamen, det er rigtigt. Ja, tak, tak. Og grisen har det rumpelang med rumpelang. Som har fra hent i Brøndby Strand, ja Brøndby. Som har fra hent i Brøndby Strand, du løg i gris, ja rumpelang. Som har fra hent i Brøndby Strand, du løg i gris. Til mandens hus, der fra hen til